Marokko. Der er langt dernede, der er over 10.000 km der. Der stod noget med 2024. På kort, så jeg tror de er så lige foto af for i år. Der er noget super, jeg kan se, når der står ligesom vandmærk. Der står 2024, Google står der. Så jeg tror de er foto af for i år, ikke? Der er sådan et svagt vandmærk, står der copyright 2024 Google. Så det er sådan helt med noget at gøre med de mineraler, der er i jorden. Farmors, det kan være kul eller sådan. Der kan være noget mineral, der er sort. Det ved ikke, geologer ved sådan noget. Altså, det er ikke alt, der er sort. Der er et eller andet mineral her, der gør, der er sort. Det kan også være skyg. Det kan også bare være lidt af en skræmt. Der er en lille vej her. Altså, der er ikke sådan lige sådan en tankstation. Men sådan en ultralight fly flyver på med lige bilbenzin. Og jeg kigger på, det er ikke sådan en lufthavn, det er bare sådan en jordbane. En jordbane uden noget bygninger på.
Der er der en parkeringsplads. Her. Elin Doom. Elin kommer fra Gammelt Testament. Det er et sted ude i Sinai-ørken fra Mosebørn. Så det er nemmere at finde et fly og klistre mit view på. Det er det samme fly, jeg er ved at lande der. Valvis Bay. Nå, han har ikke gået ned endnu. Så er det ikke der, han er stadig 10 km op. Så der er også noget galt, men det er noget med min internetforbindelse. Den lagger helt vildt. Der er en lufthavn her for eksempel. Koldmans Kop. Luderich Airport. Til Windhoek. Det er så i morgen. Luderich Arrivals. Så er et fly i morgen. Det er den der Airlink. Hold op, der ser sådan af her. Lidt hanker. Jeg tror simpelthen, det er en vagt, det der. Ja, det er hegnet ind. Området er hegnet ind. Det gør simpelthen, fordi de har simpelthen så mange kriminelle, der har hegn omkring. Så det er så vagten til lufthavnen. Og ellers har der en masse mennesker luskende rundt. Og det har hegnet ind to gange også, du kender ikke? Jo, det er lufthavn, der har hegnet ind. Og så er det hegnet ind endnu en gang. Nå, det er simpelthen landingsbanen, der er begravet sand her. Der ligger en landingsbane under det sand her.
Så der er en, der hver dag, der skal ud og feje med sådan en fejemaskine. Skal feje sand væk. Så sådan en lufthavn her, er der sikkert benzin på. Sådan en kan man flyve ud. Kan man flyve nordpå her rundt, kigge lidt. Her er sådan noget 200-100 km, så man har sådan en ultralang fly, der kan flyve 700-800 km, så kan man også flyve 300 km ud, 300 km hjem. Eller 200 km, så bare for at være sikker der. Så jeg tror godt, man kan købe brændstof her. Gør man her måske. Eller her. Så kan man flyve nordpå herop. Så det var det, hvis man får motorstop. Der er heller ikke dækning af mobiltelefon. Mobiltelefon dækker nok heller ikke her. Jeg er ikke sikker, at der er nogen, der gider at være herude og hente en. Altså, man skal hente med en helikopter og sådan. Så er der ikke nogen, der gider at være herude og hente mig. Så står ringer, så jeg står 40 km herude. Jeg vil gerne betale $500 for at blive hentet der. Og der er by der, der er Luderich. Og der er sådan en vej. Jeg tror ikke, der er nogen sådan en vej ude sådan her.
Der er ikke nogen buyout. Jamen altså, det hjælper ikke noget at gå ud til havet her, fordi der er ikke nogen byer, der er ikke nogen veje her. Så man kan heller ikke drikke, man kan ikke drikke det her havvand. Man kan selvfølgelig have sådan et sub-paddleboard. Så der også hejer så. Det er sådan en klippekyst på en eller anden måde. Det er sådan en klippekyst med brænding på, så man kan så ikke gå langs strand. Det er ikke sådan en sandstrand. Det er ikke sådan en sandstrand, man kan gå på. Så det er sådan en form for klippekyst. Nej, der er ikke, hvad det er svært. Man bliver ikke reddet, fordi du går herud. For der er ikke noget herud. Der er ikke nogen veje, der er ikke nogen byer. Det er sådan en kæmpe, kæmpe brænding. Så jeg tror ikke, der kommer nogen mennesker her, fordi hvordan, så skulle der være sådan en jeep eller sådan noget. Sådan en terrænkørende bil. Jeg tror ikke, der kommer så mange mennesker her. Så ørken. Ørken ud, så landet er jo her. Men der er nok lidt køligere her, hvis man skulle vandre ned sydpå, så man godt gå ud her. Og så følge kysten på de samme og sådan noget, og gå efter. Altså hvis man selv skulle til at gå 100 km og så. Så man kan få sådan noget, man kan lave saltvand til drikkevand. Man vil meget sådan noget veje der. Så man, altså man kan, det er sådan noget brænding. Man skulle gå 50 km, så det er bedre at gå langs sådan vandet. Så det er et skib, der er forlist op her. Gammel rusten fragtskib. Så er ikke sikkert, at de er overlevet. Der er det ligger altså langt væk. Så er ikke sådan lige hoppe i vandet og svømme ind.
Jamen, smadret brænding. Så der har været en storm, så det skyllede herop. Så det er altså ikke sikkert, at de overlever, for det er altså ikke noget, man kan gå. Man kan ikke nogen steder gå hen her. Altså man ikke, selvom man bliver reddet land, hvor man går til højre og venstre. Der er ikke noget som helst her. Så jeg tror, det er et meget øget område. Der kommer ikke nogen mennesker her. Eller der kommer et fly internet. Privat fly en sjældent gang imellem, der bare flyver langs kysten måske. Så der er ikke noget der. Så kan man besøge den her. Der er ikke været mange her. Så der er ikke noget her. Det er sådan, der er ørken, så der er ørken herinde. Det var flot, men jeg kunne så flyve sted. Flyve sted om et par år. Med sådan nogle GoPro-kameraer med powerbank på. De kan jo stå og optage nærmest 24 timer i døgnet. Med sådan nogle 512 GB hukommelseskort. Så der er ikke været mange her. Det er ikke sikkert, der er gået mennesker her nogensinde. Det er ikke sikkert, der er gået nogle mennesker hernede. Jo, der er det nok, men så også flere hundrede år siden.
Man kan ikke gå her, fordi man skal bruge 5 liter vand om dagen mindst. Man kan ikke bære, selvom du kan bære 50 liter vand, så er det kun nok til 10 dage eller så. Man gør det med kamel. Skal man have nogle kameler med og et par 100 liter vand. Så den eneste måde at komme frem her, det er med kameler og dromedar. Så altså man kan blive ved med at gå, man kommer aldrig over. Der er altså flere hundrede kilometer nærmest. Ja, på et eller andet tidspunkt, man rammer en vej på et eller andet tidspunkt. Man går den her vej her. Stik øst. Så rammer man et eller andet tidspunkt, vil man ramme en eller anden vej. Så man godt bor her, så skal man bare have noget vand. Vand og mad. Jeg tror det er sådan noget stenørken det her. Der kan man køre, man kører på sådan nogle, jeep kan køre på sådan noget. Ikke lige sådan noget sand måske. Jeg ved ikke om sådan noget off-road motorcykel kan køre her. Det kan det nok der. Men altså man kan ikke have nok. Man kan ikke nok have benzin og mad med. Nej, benzin og vand. Man kommer aldrig over her, som om der er nogle hjulspor her. Her. Der er nogen der kører her engang. Der er nogle jeep, der kører her i landet på køds. Og der.